at vaske hår. Kig. Wow. Ej, det er virkelig fedt. Ej, det hele det er bare så godt. Hej, Rima. Hej. Og dejligt at se dig. I lige måde. Er du klar på at få en makeover? Det kan jeg tro, jeg er. Dejligt. Vil I med op og se mit værelse? Meget gerne. Hvor er det her ovenpå? Ej, hvor er det hyggeligt. Tak. Wow. Ja. Ej, du har vildt mange fine ting. Jeg hedder Rima, og jeg er 30 år gammel og bor i Faxe. Hvis I kan genkende mig lidt, så er det nok fordi, at jeg har været med i klassen og designtalenterne på DR Ultra. Men Rigemor, vi kender jo faktisk en anden. Ja, det gør fordi vi. Fordi du medvirkede jo i Designtalenterne. Mm. Mm. Hvordan var den oplevelse? Jeg følte, at jeg ligesom fik en helt anden stil bagefter. Sådan, altså, jeg fandt meget mere min egen stil. Du er jo kæmpe fan af Grace Vandermore, som også har medvirket i America's Got Talent. Præcis. Mm. Hvad er det, hun kan? Jamen, hun har bare en virkelig fed sangstemme. Meget speciel. Og så hendes tøjstil, synes jeg også bare er helt vildt fed. Grace går meget farver, og det kan jeg også rigtig godt selv lide. Og så hun skiller sig også meget ud i forhold til alle de andre. Og du har valgt et billede ud i dag? Ja. Som vi skal tage udgangspunkt i? Ja, det har jeg. Må vi lige se det engang? Selvfølgelig. Mega fedt. Ja. Yeah. Ah, det er så fint. Og igen meget farverigt, som du selv også lige nævner, ikke? Det er ret cool og klassisk, men alligevel feminin med den der lyserøde farve. Ja, præcis. Det tager vi udgangspunkt i dag? Præcis. Og arbejder udefra? Ja. Så må vi se det skab? Ja, selvfølgelig. Og det er dit tøj herovre? Ja. Jamen altså. En masse gode farver. Men Rigemor, inden vi kan sammensætte dit outfit, så skal vi lige bruge en t-shirt og gerne et par shiny sko. Jeg har en hvid t-shirt lige her. Ja. Fedt. Mm-hmm. Den er perfekt. Og lige hernede bag dig, der er de her. Jamen altså. Helt perfekt. Og de er jo meget eller det som på billedet faktisk, ikke? Jamen dem tænker jeg bare, vi skal bruge også. Perfekt, så har vi det. Og Rigemor, resten har jeg med i min taske. Så skal vi gå og kigge, hvad jeg har med? Det synes jeg, vi skal. Så det første, jeg har med her, det er et par lyserøde bukser. Sådan et suit-agtige bukser. Mm-hmm. Og så har jeg selvfølgelig også en lyserød jakke med. Ej, hvor fedt. Så det er ligesom at det der lyserøde sæt, hun har på. Ja, ej. Er det ikke fedt? Den er fed. Jamen, så tænker jeg faktisk, at du er klar til at skifte. Ja. Ja, har du lyst til det? Ja. Mm-hmm. Når du så kommer tilbage, så styler vi det færdigt herinde. Lige præcis. Okay. Du får det hele med nu. Ja, så vi kan bære det. Og værsgo, hvis du kan, ja. Sådan der. Så ses vi om lidt. Ja. Hej. Hej. Jeg glæder mig helt vildt til at se det færdige resultat. Mens hun lige skifter Rigemor, så lagde jeg altså mærke til på billedet, der havde Grace ligesom sådan et smykke, sådan en lyserød sløjfe ting på den der t-shirt. Ja. Så jeg tænker lige, at vi går på opdagelse på Rigemors værelse og ser, om der er nogle ting, jeg lige kan bruge til at arbejde med. Helt klart. Rigtig god idé. Jamen, nu har jeg fundet de her snørebånd og nogle øreringe. Og så har jeg bare en sikkerhedsnål, og så har jeg faktisk bare tænkt mig lige at freestyle, lige lave sådan en sløjfe, så man kan sætte på t-shirten. Wow, hold da op. Ej, hvor er det spændende. Ja. Ej, jeg er virkelig spændt på at se det. Ja. Men Rigemor, jeg har en lille overraskelse til dig. Fordi mens du var ude at skifte, så har jeg lige lavet noget lidt kreativt. Fordi at når du kigger på billedet af Grace, så har hun jo faktisk ligesom sådan en udsmykning på t-shirten. Så jeg har lige lavet den her til dig. Ej, hvor fin. Og den er selvfølgelig lidt hjemmelavet, men et godt tip er, at man kan jo lige se, hvad man har. Jeg har faktisk bare taget nogle af dine snørebånd og nogle øreringe, du havde. Så den vil jeg faktisk lige sætte fast her. Og det er altså en super nem måde lige at lave sådan en lille smykketing. Ja, det fungerer. Mm. Mm. Rigemor, er du klar til at se dig selv? Ja. Perfekt. Så tæller jeg ned for 3, 2, 1. Og værsgo og kig. Wow. Ej, det er virkelig fedt. Ja, er det ikke godt det her? Ej, det ligner virkelig meget det på billedet. Virkelig meget? Ej, hvor er det fedt. Ej, det hele det er bare så godt. Outfittet passer jo super godt til min stil, fordi at jeg godt finder på at gå i mange farver. Ej, det er virkelig fedt sammen. Ja, lige præcis. Det er jo perfekt, du har den der frisyre, fordi du ligner hende sindssygt meget. Mm. Altså. Jeg synes, min nye look, det er mega fedt. Jeg kunne helt klart finde på at have det på til hverdag. Men skal vi lige tage en selfie? Jo, det synes jeg.